Okay. Vi skal ind og nakke Christian og hans lillebror spiller fodbold. Nej, Christians lillebror hans ven spiller fodbold. Og så FCK er meget bedre Brøndby. Nu kæft, Mathias. Det er de altså. Simpelthen godt. Jeg spørger, om vi vil være med så. Jeg tror det ikke godt. Hey, må vi gerne være med? Hallo, må vi ikke være med? Jeg er to imod os. Eller skal vi bare lege skydekamp? Så! Snak ham der lidt mere. Lige i vildbasserne. Så er det job gjort. Eller skal jeg lige få... Her, prøv lige at reload min pistol. Kan du ikke lige holde ham med, så skulle tilbage? Okay, er du klar? Ja. Så ruller vi. Hvad så med de? Ginger Rage! Ginger Rage! Okay, sådan der, så har de vist fået nok tæsk for den her time her, tror jeg.